vores samtale mere for min egen skyld. Yes. Så kan jeg lægge en vedlæggende dokumentation til opgaven. Så de ved, jeg har snakket med dig. Ja. Og det er sådan set, jeg har først skrevet sådan nogle enkelte spørgsmål ned omkring de studerende, som du forklarer, hvad er mit SDU, og hvem er det, og hvad er det, og hvem er det, de studerende i centrum og sådan noget, ikke? Og så lidt omkring, hvad Blackboard kan, og hvad de studerende synes om det og sådan noget, ikke? Yes, bare sådan helt grundlæggende, hvad er de studerende i centrum, eller hvem er det? Hvem det er, hvis kunden du tænker på, så er det jo alle studerende. Ja. Så det er alle, og så at man skal dele op igen, alle nuværende studerende. Det er ikke kommende studerende. Det er for dem, der er her. Ja. Der er indskrevet. Alle. Men I har en eller anden, har ikke sådan en udpluk af, hvilke nogle elever I laver sådan en fokusgruppe med, eller sådan noget? Det er alle, det er sådan for alle? Det er for alle. Okay. Okay, og nu vil jeg korrekse dig lidt undervejs, fordi jeg faktisk underviser journaliststuderende. På et tidspunkt er det hedder studerende. Studerende. Elever. Okay, studerende. Fint. Okay. Sådan helt men hvis det er projektet, du tænker på, altså det er jo hele projektet, de studerende i centrum. Det er jo en større pakke af projekter. Ja. Det er jo alt, der er lavet i det, der sættes op for. Man kan sige, jamen, hvorfor de studerende i centrum og sådan, det er fordi, man sætter fokus et eller andet sted. Mm-hmm. Ikke? Man kan også starte med at sige, at vi sætter fokus på forskning, og det er i det. Men nu er det de studerende, vi prøver at kigge på og sige, men hvad er det, hvis nu vi sætter dem i centrum og prøver at kigge på det? Hvad er det så? Og der kigger man jo på alt muligt. Lige for, hvad er kodex, hvad er god skik at være studerende her? Mm-hmm. Ligesom, hvad er god skik at være servicerende over for studerende her? Jamen, det er alt muligt. Og så en del af det, som du vil frem til, det er jo så, hvad er så mit SDU? Præcis. Ja. Mit SDU er, det er set fra studerende side af, og det er set fra en enkelt studerende side af. Hvilke informationer er gode for mig? Når mange studerende kommer ind og siger, at jeg skal vide noget om det, eller hey, hvor står det hen, og siger, at det står på SDU.dk, og sådan noget, og siger, jeg kan ikke finde det, så er det. Men det er der. Ja. Der var masser af informationer der, så det er det der med, jamen jeg kan ikke lige finde det. Så mit SDU er i virkeligheden ting som værende. Hvis nu jeg går ind og HA-studerende på 4. semester, okay, hvilke informationer er så relevant for mig? Jamen hvis jeg skal vide noget om aflysninger, så er det kun noget, der vedrører mine timer. Mm. Hvis jeg skal vide noget om studieordninger, ændringer og sådan noget, jamen så er jeg ligeglad med alt muligt andet. Jeg har interesseret i det, der vedrører mig. Så i modsætning til de informationer, som I finder nu, eller I ser på opslagstavler eller noget andet, eller i portaler og det, der er det jo samling af informationer, og så kan man gå hen og så finde de informationer, der passer til mig. Mm-hmm. Der vil mit SDU satser på, eller sigter på, at blive sådan, så jamen, når jeg først har logget mig ind, så er det de informationer, der vedrører mig, jeg får. Jeg har godt fået nogle andre, som er generelle af det, men jeg får dem, der vedrører mig. Mm-hmm. Og som hovedskema, eller som hovedting i det, sådan set, jeg får mit ugeskema op. Så kan jeg se her, det er de timer, jeg skal have det. Jeg kan gå ned og se, hvis jeg klikker på studieordning, så får jeg min studieordning op. Så får jeg se, hvad der er relevant for mig at holde i. Hvis jeg går ind og klikker på en elektronisk opslagstavle eller noget, jamen så får jeg de informationer, der vedrører mig. Det er kun mine timeændringer, for eksempel. Eller lokale ændringer, eller eksamensafmeldinger, eller hvad det nu måtte være. Det er det, der er forskellen for en portal, og så mit SDU. Det er, at mit SDU kan jeg gå ind og finde, du er nødt til at logge det ind, så jeg ved, hvem du er, og så finder jeg de informationer, der vedrører dig. Det svarer lidt til, hvis du bruger borger.dk. Ja. Når du står uden for borger.dk, så har du en generelle informationer om en ny skatteordning og ny receptpligt og medicin og alt muligt andet. Men når så du logger ind på borger.dk, så får du noget, der er specifikt for dig. Du kan selvfølgelig stadigvæk se, at der er generelt af det. Det er på samme måde, som man tænker at lave mit SDU. Er det så en erstatning for Blackboard? Nej. Blackboard er jo et e-læringssystem. Ja. Og det betyder det sted, hvor man går ind og lærer nogle ting, eller har nogle færre timer af det i det. Hvorimod det andet her, det er som et informationssystem. Så hvad er det så i forhold til, så i forhold til SDU.dk, man vil afskaffe det, eller hvordan? Nej, vi vil sådan set ikke afskaffe det som sådan. Man vil bare samle informationerne, så det bliver lettere for den, der sidder der, som ikke længere har den der med at sige, jeg kan ikke finde det. Det vil sige, at det laver relevant information til den relevante person på et relevante tidspunkt. Det er virkelig det at lave. Men hvad skal SDU.dk så? Hvad skal det så gøre godt for? Jamen SDU.dk er jo lige så meget også for dem, der vil ind og læse. Ja. Det er også for kommende studerende. Ja. Sige, okay, hvad er det, jeg kan læse? Okay. Men den der mit SDU, det går ind og tager af. Nu er du journaliststuderende, så det binder dig til journalistik. Mm-hmm.
Hvis nu du godt kunne tænke dig at tage et sidefag i historie, det kan jeg jo ikke se ved, at du er koblet ind som det. Nej. Så vil du gå over på stu.dk og så sige, okay, her kan jeg så gå ind og læse om, hvad hvis nu jeg tager historie, hvad med et enkelt fag i historie, hvornår bliver det udbudt, og hvad er det for noget. Så de informationer har du stadigvæk behov for at kunne lave. Jeg tænkte på, jeg kommer tilbage til det, men i hvert fald sådan, hvem skal finansiere det? Altså, hvad har I sådan en forretningsplan ud fra, hvem der skal finansiere det? Forretningsplanen er ud for det projekt, som kører, som rektor har bevilget, de der 34 millioner, til at lave de studerende i centrum. Ja. Det er derudfra, at det skal finansieres. Okay. Der er ikke, så det er bare, hvem er det, der bevilger det? Det er studiet eller staten? Nej, det er jo sådan set rektor. Altså den måde, som universitet hænger sammen på rent økonomisk, der er jo der er nogle bevillinger, der går. I virkeligheden går alle bevillinger til rektor. Rektor får alle bevillinger, omkring 2 milliarder. Men hvad giver de bevillinger? Det gør jo enten staten gør det, men de bevillinger gives jo i forhold til forskningsrelateret. Du får en vis procentdel til forskning. Ja. Du får en vis procentdel det, der hedder ståer. Ståerne, det er de studerende, for hver gang, at du består en eksamen, så udmønter det en stor, ikke? Og så får man penge ind på den måde. Det. Og så er der eksterne bevillinger. Og ud af de bevillinger, der er så kommet ind, har rektor en pulje, det der hedder rektorpuljen. Han fordeler så ud på de forskellige fakulteter, så fakulteterne har penge, som så fordeler ud på institutter og til studier og den måde. Og der er der sådan en rektorpulje i, der har sagt, at vi tager rektorpuljen, eller i det her tilfælde er det vores egen kapital. Det står inde på stu.dk, hvad det hedder, om de studerende i centrum, der kan man se, hvordan den bevilger det egentlig. Ja. Der står de der, men det er 34 millioner, hvor der er de 30 af dem går man ud og reserverer de 4. Og så sætter man nogle projekter i gang i det, jeg ved ikke, det er 40 projekter, eller hvor meget, der man sætter i gang med forskellige ting. Blandt andet den der studie, launch eller One Step, der er fredagsbarne også et projekt og sådan noget. Så det er ud for den samme pulje, man tager. Sådan lige tilbage til mit SDU, altså hvorfor er det, der er brug for det? Det skal jeg næsten spørge dig om. Hvorfor er det, I ikke kan finde informationer, når det står derinde? Det jeg skulle til at sige. Altså, der er brug for, at det skal gøres mere overskueligt og nemt. Ja, der er brug for det. Så kan man så vende om. Hvis nu jeg skal modspille dig lidt, og er journalistik eller journalist lidt i stedet for, så kan jeg sige, hvorfor er jeres overgang så vant til, at mor finder tingene, eller hvorhen er tingene? Hvordan får vi det serveret, eller hvordan er vi vant til MTV, hvor der er det hele zapper så hurtigt, vi er vant til at få informationerne. Eller når det er, at vi skal snakke med nogen, så går vi bare ud på Facebook i stedet for, så er det hurtigt lige at få det, ikke? Og så kan vi spørge nogen af det hele. Er det sådan, mener du, at grunden til, at der er behov for det, det er fordi de studerende, de simpelthen er for forkælede? Det kunne jeg godt fristes til at sige, ikke at de er for forkælet, det er sådan, men det er den kultur, man er vokset op med. Det er den måde, man er vokset op med. Man kommer stadigvæk i fra folkeskolen, gymnasiet, hvor man egentlig kommer fra, så har man kørt op i et skema hele tiden. Man ved hele tiden, hvad man skal. Så kommer man på universitetet og bliver netop forskellen mellem en elev og en studerende. Ja. Og så skal man selv til at finde nogle ting. Man får bare anvist nogle steder, hvor man kan finde information, men man skal selv finde den. Og det er måske det spring, der tager lidt længere tid om at komme i. Ja. Og så plus også, at jamen, der er et hav informationer derinde. Der findes flere 100.000 sider, så det kan godt være svært, hvis det er, at man ikke lige går ind og bookmarker det og sådan noget i det og sådan noget. Og så opgiver man det bag til MTV, der man opgiver måske lidt hurtigere, end man har gjort før i tiden, eller inden dengang man skulle bruge aviserne og lede det igennem en hel avis. Dit eget fag, du kunne bare se, dengang det hele var på mikrofis, så kigger man sådan en hel avis igennem. I dag, der skal vi helst ind og søge det på Infomedia eller noget andet, for at kan finde det. Sådan noget. Så der er forskel i det. Så du skal ikke misforstå, det er ikke negativt ment som vel forkælet, men det er en anden måde, man er opdraget på. Så derfor kan det være, at det er en anden måde, man også skal give det. Så mit SDU, det er ikke sådan det er ikke et rent alternativ hverken til eksempelvis noget som Blackboard eller SDU.dk. Nej. Kan man kalde det en hybrid? Nej, egentlig ikke, for det er ikke et læringsværktøj. Nej. Altså, hvis vi tager Blackboard, det er jo det sted, hvor du går ind for at lære. Egentlig er Blackboard et e-læringssted. Og i Danmark bruger vi det jo ikke som distant learning, men det var det faktisk tænkt til i gamle dage, jo ikke, da det opstod i Australien og USA, til Sverige bruger det også for eksempel sådan noget til distant learning. Det gør vi jo slet ikke her. Så kan man bruge det til e-læring, hvordan man siger, jamen du kan få læring på det tidspunkt, du selv vil, og når du har behov for det og tid til det hele. Men det var også tænkt til et sted, hvor man kan sige, at da man startede med det her på stedet, så sagde man, jamen okay, i stedet for at hver underviser har sådan en hjemmeside, eller hvor lå det så henne, og i jeres timer for eksempel i dansk, når I har det, jamen så var der en underviser, der lagde sine eksempler op et sted, og
Når så I havde det i skrivning eller noget andet, jamen, så lagde de det et andet sted. Så samler man det et sted, som siger, vi ved altid, hvis I går ind i Blackboard, så kan man se, at du går ind, så er du automatisk tilmeldt de hold, så kan du se det derinde. Og så har man det lukket derinde. Så ligger det heller ikke spredt på offentlige sider. Så man kan faktisk lave noget lukket. Så kan man så lave videre i det, hvis de studerende vil være med til det, så har man så nogle virtuelle klasserum, hvor man kan lave grupper derinde mellem studerende, så man kan skrive. Egentlig er der jo også et test, altså et miljø-grading-center derinde, hvor man kan gå ind og få stillet opgaver, og så kan man få rettet de opgaver derinde i det også. Og man bruger det også til digital eksamen for eksempel, fordi man afleverer eksamensopgaver derinde. Så det er et læringssted, altså elektronisk klassevalg, skal man kalde det. Og mit SDU har slet ikke noget med det at gøre. Det kan man kalde mere en opslagstavle eller et informationscenter, et informationssted. Okay. Ved du noget omkring, hvordan at de studerende synes om Blackboard? Jeg ved fra nogle undersøgelser, der er lavet af det i det. Og der er folk, der er for et Blackboard, og der er folk, der er imod Blackboard. Jeg ved ikke noget entydigt om det. Nej. Og jeg tror, det kan være lidt forskelligt, hvad det er for nogle grupper, der ligger inde. Men det er sådan, vi har fundet frem til, det er sådan lidt, at dem, der synes, at Blackboard er dårligt, det er fordi, at der ikke er, altså den der overskuelighed, altså nu snakker det selv om at være forkælet, og det skal ligge der, ikke? Men det er det, der gør, at det bliver meget, altså at folk synes, det er irriterende at bruge, og samtidig med, så underviserne er ikke specielt gode til heller at bruge det, eller undervise eleverne i, hvordan man skal bruge det. Nej. Så det er ligesom det kritikpunkter, der går på det. Men det er som sådan ikke noget at gøre med mit SDU. Altså det er ikke, det vil man ikke gå ind og man vil ikke samle det. Nej. Det eneste man vil samle, det kan være, at du godt fra det her sted, hvordan det end bliver, det er slet ikke tænkt, og der er ikke nogen platform, og der er ikke sagt, det er det her program, der skal laves til noget. Men det sted vil du også nok være et eller andet sted, ligesom vi har jeres log-on-sted, for at gå ind og se, hvad I har fået i karakterer, og forskellige aflysninger, eller afmeldinger til eksamen og sådan noget. Jamen et eller andet sted logger man ind, hvor så man har sådan informationer. Hvad vil være naturligt? Hvad kunne man godt tænke sig? Var det naturligt for eksempel, at når du logget ind, så kom dit ugeskema op, og så derfra kunne du logge ind til Blackboard, og derfra kunne du logge ind til din mail, eller hvordan og hvorledes. Det er jo slet ikke taget hensyn til, eller taget. Kigge på endnu. Okay. Hvornår regner du med, at mit studie skal gå i luften? Og det personligt tror jeg ikke, det sker før i ultimo 14, først 15. Måske i sommeren 15. Men tænker I, nu sagde du selv, at det der med, tænker I, at det kunne være en god idé for de studerende, at man ligesom havde, at man kunne logge ind, og så lå der et skema, og så kunne man sådan gå videre til Blackboard, eller den, altså, at det skal være for den det kunne være det, du selv kalder det, de studerendes intranet, hvis du vil sige det på den måde, for eksempel. Kunne det godt være. Okay. Lidt ligesom vi er i gang med at lave vores opgave. Kan du sige, ikke? Ja. Super. De spørgeskemaer, der blev lavet til den der fredagsbar. Hvad kan du sige om dem? Jamen jeg kan ikke sige så meget. Jeg kan sige, at det ligger i den her kasse. Okay. Jeg kan godt sige. Og der er så meget i, som er studerende. Nu har jeg bare taget dem op her. Kan du se, der er 10 af dem. Så kan du prøve at sådan, og det er jo sådan rent 10 tilfældigt. Ja. Der bare ligger ude. Og man kan jo sige, hvis du kigger på sådan et spørgeskema, ikke, så har vi jo sådan skrevet heroppe i stille det spørgsmål. Du synes, at det der er min idé, og jeg vil stadigvæk prøve på det, det var egentlig at få lavet en forsamling af studerende. Ja. Forsamling på 100 studerende. Til et arrangement. Hvad skal der til for, at der gider komme så mange studerende, cola, pizza, øl, stand-up, hvad skal der til for, at der være så mange? Og så forklare dem, hvad ideen er, fordi det er svært i og for sig at forstå, har jeg fundet ud af, at det ikke bare er en ny portal, man laver. Men er Blackboard en portal? Blackboard er ikke en portal. Okay. Jo, det kan du godt sige, at Blackboard er en portal. Det er også en portal. Fordi den portal går du ind på, så kan du se, hvilke fag du er tilmeldt. Du kan se andre fag. Så kan du se, der er e-læringsrum, du kan lave connection, du kan se film og det. Så det er en portal til den slags ting. Men i virkeligheden, hvis du kigger på ordet portal, det er jo et entalsord, og det er der en vis grund til. Fordi lige snart du har mere end en portal, så er det sådan set en linksamling. Så forsvinder det jo. Hele tidernes morgen var Indrigsministeriet, vi lavede det, der hed Borger.dk. Det var din portal og min portal. Så gik man ind, derfra kunne man så linke sig ind til alt i verden, så skulle kun huske det. Nu skal vi jo huske Borger.dk, eller Virk.dk, eller Blackboard, eller hvad det nu er. Det er forskellige portaler, vi har. Og så går noget i ideen med portalen væk, som var tænkt i gamle dage. Så det var det i det. Okay. Men det er godt, vi har lavet, det var sådan et møde, hvor så man kunne forklare de her ting, og så prøve at diskutere, hvad er vigtigt, fordi
Det jeg meget gerne vil frem til, det er, at de studerende og almindelige studerende, ikke nogen politisk organisation, ikke noget specifikt eller noget, men bredt udvalgte studerende siger, hvilken type informationer kunne jeg godt tænke mig, der kom, hvis jeg lukkede ind på sådan noget. Og så står der så undervisning, arrangementer, ud fra det sociale. Det er åbenbart sociale, må vi gå ud fra, ikke? Ja. Men det der egentlig er gjort, hvis du kigger op ovenover med skråskrift, så er der skrevet herop, tænker på, og så er der skrevet nogle eksempler, bare for at lede folk hen på det. Og der er så, når man kigger igennem flere skemaerne, så må man sige, ideen fra studerendes egen side, sådan er vi som mennesker. Men hvis vi ser nogle ting, så synes vi også, det er en god idé. Så synes man også, det er en god idé. Så skriver man dem i virkeligheden. Og det er meget få ekstra, man så kommer på. Det var derfor, jeg gerne ville have lavet et møde, hvor man kunne snakke, i stedet for at lave skemaer. Ja. Fordi du bliver meget præget af det. Kunne I ikke bare have undværet at lave de eksempler her? Nej, fordi hvad vil du så have tænkt på af informationer? Så får du heller ikke præget folk hen i en idé. Vi har sådan set prøvet at, med folk, der laver spørgeskemaer, at se, hvordan er for og imod i det og det. Så det er sådan lidt at... Det er sådan noget, men manipulation i det, hvad man siger. Kan du sige hen i. Men nu, vi har haft nogle flere skema, eller flere undersøgelser, brugerundersøgelser jo, med StudiK og andre ting blandt studerende af det. Så der, man ved noget af det, som for eksempel er mest efterlyst, kan vi se, det er skemaer. Det er jo fuldt at vide for. Ja. Man gerne vil lave det på Sund, vi ved, de har det nede på nettet. Så det er sådan set fair nok, det kommer meget ud i det. Mm. Men derfor kan du se, at det sådan er lidt spredt, hvad der er lavet, og så alligevel ikke. Så meningen var sådan set at prøve at få samlet det her, og sætte det op, og så se, hvad det vil gå efter. Det jeg så godt vil til at kigge på, det er i virkeligheden, så siger vi sådan, okay, det jeg godt ville, det var, en ting var for de her, men da det er meget svært, det viser i de her projekter, meget svært at få studerende i tale. Ja. Så ved hjælp af det her, så vil jeg godt have, så kunne folk skrive deres navn og e-mail, fakultet, hvor de var henne, og så sætte et kryds hernede, ja, I må gerne kontakte mig for at hente yderligere oplysninger. Mm-hmm. På de 10, jeg ser med her, er der ikke en, der sætter kryds. Så det er, altså, problemet, det bunder i, hvis man skal finde ud af, hvad de studerende gerne vil. Meget problem, det er simpelthen at få fat i de studerende. De tænker, at de vil gerne brokke sig, men de vil ikke gøre noget ved det. Nej, og så er det så igen, jeg vil godt have dig til at hjælpe med at sige, hvad skal der så til, for at I gider komme? Ja. Altså, den første øl gratis i en fredagsbar, det kan man godt, så man godt udfylde nogen. Der er så en ud af dem her, der så har lavet den her, ikke? Og det er så fair nok, dem vil der også være nogen af, ikke? Som siger, jeg skriver ikke noget med mit navn, fordi så seriøst kunne jeg ikke engang være, vel? Nej. Så det så lidt tilbage, og det er ikke for at skyde på studerende eller noget, men der er også lidt med, vær nu med til at tage lidt ansvar også for, hvis I gerne vil være med til at have indflydelse. Altså. Ja. Det er virkelig svært at få fat i jer. Ja. Fordi, okay, min idé med det her var så at sige, hvis vi lavede det her, så kan vi mindst få nogen til at krydse af, og så kunne vi bruge dem som et brugerpanel, og vende tilbage, så kunne vi stille de her spørgsmål, så har vi i hvert fald udgangspunkt at sige, nu har vi lavet det her, der er faktisk 287 skemaer, der er besvaret, og jeg vil skyde på, der er omkring 200 af dem duer i hvert fald til noget, ikke? Ja. Og ud af dem er der måske 15 max, som har sat et kryds henne. Okay. Så kunne man... Så din opfordring, det er, at de studerende de skal tage noget ansvar, hvis de gerne vil have noget bedre. Ja. Så det... Men det er så, jeg har fundet ud af de spørgeskema, det er, at hvad er det så helt præcis, de har fundet ud af? Jamen, vi har fundet ud af det der, at okay, vi har da i hvert fald 200 meningstilkendegivelser af, at det er en god idé at lave et spørgeskema, eller en god idé at lave et ugeskema af det. Så det kan vi lave. De elektroniske opslagstavler, det hele, kan vi lave. Mm. Du kan vente om at sige, det der var vores idé, eller det som vi troede kunne være en god idé, kan vi da få bekræftet i. Det er der i hvert fald 200 mennesker, der siger, det vil vi godt skrive under på en god idé. Og så kommer der nogle enkelte forslag. Der kommer måske 15-20 ekstra ting ind i, som man kunne så begynde at kigge lidt på også. Ikke? Mm. Det kan man så bruge som udgangspunkt igen, til at man kan lave et møde, eller man kan i hvert fald indkalde til et møde på et tidspunkt i efteråret, og sige, prøv her, der nu kommer de her, der er nogen, der vil være med i en fokusgruppe, til hvordan vi kommer videre med det. Så du kan sige, at vi har lært så meget, at det er et startskud i det, og vi har fået bekræftet nogle ting, så vi kan nu komme videre i hvert fald. Så det, altså, det var det 287, der havde været med? Der er 287 spørgeskemaer, der er besvaret. Okay. Og ud af dem er der cirka 200 brugbare. Hvad synes du om... Ved du noget, eller jeg vil sige... Nu kan jeg til hvert fald tage udgangspunkt i mit eget studie. Ja. Det ved jeg i hvert fald noget om. Ja. Og der er der i hvert fald en bred enighed om, at Blackboard, det er ikke noget lort, men det er heller ikke
optimalt. Nej. Det kan der være mange årsager til. Yes. Dels måske fordi, at lærerne ikke har været gode nok til at undervise os i det. Ja. Dels fordi, at der kan være forskellige årsager til, at man synes det ene og det andet. Ja. Derfor er meget af vores hvad kan man sige, interaktion med, på det faglige niveau rykket fra Blackboard, for det har helt sikkert også nogle funktioner, hvor man kan gøre det på, til Facebook. Ja. Hvad synes du om det? Og er det simpelthen er det ikke en falliterklæring, at de studerende de bruger Facebook som faglig platform, når du må gerne have dem til at bruge Blackboard? Det vil du gerne have mig til at sige ja til, men det vil jeg egentlig ikke sige. Fordi hvad kan du forholde dig til det? Jeg kan forholde mig til det, ikke? Og så sige, at punkt 1, ja, man kunne give noget ordentlig undervisning i Blackboard, og sørge for det var. Det fik I tidernes morgen. Der havde de første journaliststuderende fik et ordentligt. Ja. For det må undervise det selv. Det er den ene ting. Man skal have et engagement ved underviserne i at ville bruge Blackboard som et e-læringsværktøj, og ikke bare lægge nogle filer ind, som man lige så godt kunne få et andet sted fra, eller bruge det. Så kan man sige, på samme måde som du i forvejen sikkert har en mail, inden du kommer her til en Hotmail eller Gmail eller noget andet, så vil vi gerne have dig til at bruge den officielle mail, du får, din student mail derude, fordi det er den, vi melder officielt tilbage til. Og man kan sige, den er sikret, den vil altid være på køre, ellers har du stedet, du kan klage det hele. Men I bruger mange gange det, I har i forvejen for deres venner og sådan noget. Og det er jo fair nok. På samme måde gør I jo også med Facebook, fordi det er jo jeres hverdagstool med jeres venner. Dem bruger I ikke kun til jeres studiekammerater, men også til alle jeres andre venner og familiemedlemmer det hele. Så det kan godt være svært at sige, hvorfor skal jeg sætte skifte mellem to? Hvis nu min studiekammerat Paul alligevel, vi skriver projekt sammen, hvis han alligevel kommunikerer til hverdag på Facebook, hvorfor skal jeg så gå ind i Blackboard og gøre det? Og det synes jeg er helt okay. Men er der ikke en udfordring i det? Det føler jeg ikke. Jeg går ikke som person. Hvad synes de studerende i centrum? Altså du er projektansvarlig. Jeg er projektansvarlig for mit studie. Ja, så det, men er der ikke en eller anden form for, altså, der må der være en eller anden erkendelse af, at det der må da være ærgerligt, at man har flyttet det faglige fokus væk fra det, man oprindeligt var udgangspunktet, til at Facebook nu bliver den her. Ja, men hvis alternativet er, at du ikke vil bruge det overhovedet. Hvorfor bruger du så internettet overhovedet? Hvorfor altså ikke bare bruge Facebook? Men Facebook også internet. Eller e-læringssystemet, Blackboard? Jamen det er fordi, jeg kan jo ikke lægge alle lukkede ting ud på Facebook. Altså Facebook er jo en åben ting i det. Vi bruger det. Facebook, der er en masse grupper på SDU, som vi bruger det, men det er mest markedsføringsmæssigt for at gå ud af. Men du kan da sagtens lave en lukket gruppe, som ingen ved noget om på Facebook. Altså, det kunne jeg da godt lave det, men jeg styrer jo ikke Facebook. Hvad så hvis Facebook går ned? Jeg kan jo ikke styre, at når du skal til eksamen, at det lige præcis ligger derude. Jeg kan jo ikke anklage Facebook for at sige, hey, nu gik serveren ned i 2 timer, og det er lige præcis der, du kunne se eksamensspørgsmålene, det bliver lagt op og sådan. Ja. Men det kan jeg styre det andet. Så hvad der formelt er ting, hvad man kan sige, hvad studielovsmæssigt du kan klandre mig for, at jeg er nødt til at have et system, jeg kan styre. Og det er så det, vi bruger e-læringssystem til. Man kan sige, at en af ulemperne ved Blackboard, det var, at Blackboard startede som værende et e-læringssystem. I dag er det også over ved et studieadministrativt system. Altså det er et stort amerikansk system, hvor det i starten havde fokus på at være e-læring og distant learning. Så er det nu i dag fokus på hele studieadministrativt system, det som vi bruger stads til os. Og på stedet, altså hvor alle dine oplysninger i, hvad for nogle eksamener du har været til, et adresse og brugernummer og alt sådan noget ligger. Så derfor har Blackboard-organisationen i mange år haft fokus på at udvikle deres system som mere studieadministrativt. Så derfor findes der også en masse derinde i, hvor de laver wiki og blog og elektronisk studierum og betalingssystemer og alt muligt mærkeligt. Hvor de jo ikke har fokus på e-læring kun. Man kan finde andre, hvis du går ud og googler for eksempel og kigger på ren e-læringssystemer. Så findes der for eksempel et stort det her Frontier, som jo er anderledes igen. Om det er bedre eller dårligt, det er igen, hvordan man kommer ind på og ser på det. Ikke? Men der er i hvert fald nogen, når der findes nogle freeware, hvor det er, at man har rene læringssystemer og gør meget ud af det, og så bygger mere op i den platform end i det andet. Så om det så er Blackboard, er det rigtigt eller ej, det er svært at sige, men man kan i hvert fald sige, at vi har opnået det ved, at vi har et sted, hvor det er, at man lægger informationer,
Så uanset hvad studie du læser på, hvis du kommer og siger, jamen hvad er studieordningen, kan vi sige til dig, gå ind i Blackboard, tag dit studie, eller tag dit fag, så kan du se en af siderne informationer om det. Hvem er underviseren? Det kan du også se derinde. Så i virkeligheden er det nogle informationer, som man godt kunne have lagt ud på nettet, men hvor vi allerede for mange år siden fandt ud af, da nettet var unge, og det siger, jamen de studerende synes, det kunne være svært at gå ind og se det hele, hvorfor ligger det der, ikke? Og så har man så et e-læringssystem, hvor man samler. Okay. Du har også derinde i, at du kan aflevere nogle opgaver, og du kan modtage opgaver, der ligger samlet ind, som vi startede med at sige, så har vi dem samlet et sted. Men igen, der kræves 2 parter til at spille. Både de studerende skal synes, det er godt, og underviseren skal synes, det er godt. Så hvis underviseren også er entusiastisk og motiverende for det, hvis alle jeres lydklip for eksempel, når I har radio over det, hvis de lå derinde, og man udvikler sig at kommentere derinde, og vi kunne lave en lille multiple choice test derindefra, sådan noget, så vil du nok bruge det mere på en anden måde. Så vil det være mere naturligt. Så det igen, der kommer an på, hvordan bruger man det. Sådan, umiddelbart så har jeg har et spørgsmål tilbage, og det er mit SDU. Nu ved jeg selvfølgelig, du sagde altså det er 2014-15 stykker, at man sådan regner med, at det bliver skudt i luften eller komme i gang. Men hvad kunne man forestille sig sådan i fremtiden, det kunne munde ud i? Kunne det være, altså, er det en app, eller hvad kunne man altså sådan forestille sig, at måske Blackboard der bliver slået sammen? Det kunne godt, man kunne. En vej man kunne gå, det var at bygge det i Blackboard. Bygge videre, og så der findes noget, der hedder Blackboard Portal, hvor så du går ind og tager portal, altså laver en portal igen, og så bygger en app op på den måde, hvor så du siger, jeg tager de 8 building blocks, der ligger fra Blackboard af, hvor man kan gå ind og se timer, man er tilmeldt udveksling af opgaver og sådan 8 ting derindefra for eksempel, og så bygger du selv blogge ved siden af, hvor så lige snart du logger dig ind på den, jamen så fik du også mit skoleskema frem, eller mit ugeskema frem, og du fik din elektroniske opslagstavle. Man kan sige, fordelen er i forvejen, at man bruger Blackboard til at sende informationer med. Du kan jo altid, hvis du går ind i Blackboard, så kan underviseren skrive derinde, timerne er aflyst i dag, eller derindefra sender de jo også, jeg ved ikke om I gør det, men mange, jeg har altid brugt at sende sms'er derindefra, eller e-mail, så det ikke. For der har du dit hold, så kan du sende. Så det er let at kommunikere på den måde derinde. Så det kunne forestille sig at være det. Det kunne også være et selvstændigt, ligesom det I vil lave, sådan et selvstændigt student site, hvordan man gik ind på, og så var derfra til at logge ind op imod, altså se jeres på se jeres karakterer og den slags ting, og så få Blackboard og så videre til mailsystemet. Altså vores idé er jo at samle det fuldstændigt. Ja. Altså så at det første du har din egen, altså de vil gøre sådan så Facebook og Blackboard bliver slået, det var en hybrid simpelthen. Altså som siger, du får et login, du starter, det er et lukket system, du kan kun benytte det når du er studerende her. Du får et login, og så har du alle faner er sammen, altså mail, selvbetjening, skema. Der er også vi tænker også, at der skal være en chatfunktion, så man kan snakke med studerende, og der skal også være det der er også rigtig vigtigt, det er at lærerne, underviserne, de også er aktive spillere i det her, at de også, så man kan kommunikere meget bedre, altså med fokus på fagligheden, altså så man tager fagligheden fra Blackboard, og så anvendeligheden og genkendeligheden og gennemsigtigheden, hvad vi kalder det, af Facebook, og så laver en hybrid, ikke? Men det kan du jo godt, det var bare et påklædnings... Altså det er jo funktionaliteten, jeg er interesseret i bagved. Hvordan du så klæder den på derude, er jo sådan set irrelevant for mig. Ja. Om du gør det på en ene måde, og der kunne du lige så godt tage på Blackboard, fordi Blackboard kan du lave login til alle de forskellige. Blackboard kan du lave en linkning ud. Der kan man så måske bare sige, at de studerende er blevet så, igen tilbage til udgangspunktet, så forkælet og ledet, i hvert fald vokset op på en anden tid, hvor at man, hvis man ikke finder det efter først 5 minutter, så siger man, det kan jeg ikke, så ved jeg ikke, hvor det er. Nej. Og så er det jo det smarte ved, at Facebook, det er jo sådan noget, der er nærmest indoktrineret i hvert fald de studerende, mange af dem i hvert fald. Så derfor så, hvis man kunne lave noget, der var genkendeligt derfra, og så det var totalt overskueligt, så ville man måske heller ikke møde det der. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke finde ud af. Men det er jo godt, så vil jeg godt tænke mig at udfordre dig lidt. Nu er du på et universitet, ikke? Ja. Så hvis nu vi kun gør det, som du kender i forvejen, hvordan vil du nogensinde lave forskning så?
Jeg tænker ikke i forhold til altså jeg tænker, Jamen, jeg tænker i forhold til det internet. Det ved jeg godt, men du er på et sted, hvor du kun får undervisning, der er forskningsbaseret, ikke? Ja. Så vi skal gerne have dig løftet fra at være elev til at være studerende. Ja. Så hvis det er, du ikke kan løfte dig selv til anden kun, hvad du har set igennem hele dit liv og sådan noget, hvordan skal vi så nogensinde få dig løftet til at være studerende selv, hvor du selv skal udfordre, hvor du skal studere, i stedet for bare at være lærer? Altså, umiddelbart så vil jeg jo sige, at jeg føler, at det ikke har med sagen at gøre. Jeg synes, du taler noget helt andet, end det jeg vil. Du mener ikke, at det er en læringsproces for dig også, at du er kommet til det stadie? Altså, hvis du kigger som journalist, prøv at kigge tilbage på tiden, hvor det var, man tog gymnasierne, og så sagde, der løftede man sig fra at være skoleelev, og så op til at være gymnasieelev, så man begyndte at tage mere ansvar for sig selv og sådan noget. Nu kommer du så til et universitet, og så igen, du skal til at finde din egen studie, og du skal finde tingene i det og sådan noget. Og ikke kun du skulle gerne til at være lidt udfordrende, i stedet for kun at være genkendelig. Mm-hmm. Jamen altså, umiddelbart så vil jeg sige, at jeg føler stadig ikke, at det har noget med det at gøre. Altså, hvis du jeg synes ikke, at det er et mål. Altså, det er jo ikke fordi, at man ikke skal være studerende, at man skal gå tilbage til at være folkeskolelev eller gymnasielev. Det handler om, det er jo, at når man er vokset op i sådan en Facebook-generation, eller hvad man skal kalde det, så synes jeg ikke, at der er noget galt i det, hvis man bare, altså det er jo ikke fordi vi skal bruge Facebook, men bare de der super simple funktioner, der er i Facebook, og så bruge dem til at, altså, for du skal jo stadig kunne finde ting derinde. Det er jo stadigvæk et Blackboards faglighed, der er i fokus. Det er bare det der med at gøre det mere overskueligt. Det har jo ikke noget at gøre med, at du ikke kommer til at udfordre dig selv. Hvad så, når Facebook ændrer sin skal? Skal man så ændre skallen ind i den? Facebook har lavet nu den timeline dernede. Ja, men det er netop det, der er i det her, vores projekt, det er, der er ikke, det eneste fagligt, der er i det her, det er, eller ikke fagligt, det eneste socialt, der er i det her, det er, hvad er det sociale arrangementer på universitetet? Det har ikke, der er ikke profil, altså jo, jeg tror vist også, der er profilbillede, men det er så, det kan man så selv vælge, om man har lyst til. Det er ikke så forstår jeg ikke helt, hvad mener du så med det Facebook-like? Jamen, der er ikke opdateringer, der er ikke timelines, der er ikke billeder. Det er, at man bare tager Facebooks, altså nogle redskaber i Facebook, som er sindssygt gode at anvende, og folk kender i forvejen, og så stadig benytter sig af Blackboards faglighed. Hvad har du i Facebook af redskaber? En chatfunktion og sådan noget? Ja. Men chatten er opfundet for 20 år siden. Det er jo bare Facebook, der har taget den derinde i. Jo. Hvorfor ikke lade den ligge som den selv er? Det er en chatfunktion i den. Men vi vil også eller en follow, eller hvad det er. Jamen okay, men hvorfor skal det så ligne Facebook? Eller hvad er det så? Så forstår jeg ikke helt, hvad det er. Nej, men det der med, at man har, altså for eksempel på vores, det er sådan, så har man sin egen profil, eksempelvis, ikke? Så kan man så, og så er man så inddelt. Altså igen, ligesom altså man er inddelt under fakulteter og sådan noget. Og så kan man, er der selvfølgelig søgefunktioner, så kan du finde lærerne, altså sådan nogle ting. Og det er også derfor, at man er, altså, jeg skal ikke kunne se, jeg skal ikke vide, hvad de laver over på medicinsk. Nej. Så det er kun altså journalistik eller den samfundsfaglige fakultet, der er samlet det jeg kan se på. Og så lærerne, altså det er bare for at gøre det mere nemt. Okay. Og så det du virkelig piller ud er jo sådan set det vi prøver at spørge om, hvad er funktionaliteten der skal ligge inde i den. Og det er også derfor det er relevant for os at snakke med jer jo. Så det er jo funktionaliteten vi går i. Det er ikke Facebook like. Det er ikke, nej, okay, men det er der misforstået. Ja, okay. Men det er, hvad er det der gør at Facebook det er så nemt at bruge? Men det er jo også, det skal selvfølgelig virke. Det har jo 100%, 98% faglig orientering. Det har jo intet, og det er også derfor, at eksempelvis, at det er også, altså, kan man, jo, det var også et spørgsmål, jeg kunne stille dig. Er der noget, de studerende synes er irriterende ved Blackboard? Kunne det være sådan noget, som eksempel, at det er sådan topstyret, at de ikke selv har indflydelse på, hvad de kan bruge til? Ja, altså det har jo været før i hvert fald, at man ikke selv kunne lave rum. Lave læringsrum, hvor man ikke selv kunne sige, nu laver vi en gruppe hen for os selv og sådan noget. Man skal altid hen og bede nogen om at gøre det. Det ved jeg i mange år har været, og man har ikke kunne få det lavet om. Det er sådan noget, vi gerne vil lave op. Sådan noget med, at det, der er ligesom, man kan sige, anarki. Men det er 100% fokus på det 98% fokus på det faglige. Der er selvfølgelig også noget socialt i det, hvad der foregår herude. Men det er ikke sådan noget med, skal vi mødes nede og drikke bajer på Søgeklub om 1,5 time, når vi har skrevet det færdigt. Nej. Det er ikke sådan, det fungerer. Men der kan man sige, der er der også et spørgsmål om at have tiltro og stole på de studerende, at sådan er det herinde, og så kan man så forholde sig til, alt det andet på Facebook. Men gjorde det noget, fordi vil der være nogen forskel
Altså, hvis du vil chatte derinde, ikke? Det behøver ikke kun at være faglig chat. Nej, det skal det være. Det er det. Men hvem skal så være politimanden? Men der skal det ikke være. Okay. Det er derfor, at det er ikke topstyret. Det er anarki, kan man sige. Eller der skal ikke sidde nogen, der sidder og censurerer. Der skal ikke sidde sådan nogen administrator og siger, hov, Kasper, du har vist spurgt Mads om, hvad han skulle lave på fredag. Så det ikke over at snakke altså sådan, men altså, der skal være total anarki på den måde, at de studerende har... Men det vi også sådan tænker og håber, det er, at der bliver skabt sådan et miljø, at så kommer det, når det er fagligt, og så tager vi den anden på Facebook, eller sms eller ringer, eller Skype, hvad ved jeg. Så det bliver, altså det er lagt op til, at det er kun, altså det er faglige, der er i fokus her. Så hvis man ikke har noget fagligt at byde ind med, så skal man ikke gå derind. Tror du på, at det vil kunne lykkes? Det er forudsætning. Det er forudsætning for at lykkes. Det er også derfor, at det her, det er jo kun en opgave. Tror du selv på det? Jeg synes helt klart, at det... Vil du skifte, hvis du sidder og snakker med Kasper, som nu er din studiekammerat alligevel, hvis I sidder og laver en opgave, du sidder derhjemme, og han sidder derhjemme, vil du så slå over på Facebook og så sige, hey Kasper, skulle vi ikke stoppe nu, og så gå ned og tage en øl? Det er så spørgsmålet, hvad det er, ikke? Altså, men så har det lidt, altså hvis det begrænser sig til det, så synes jeg vel egentlig ikke, så det. Men ja, jeg kan godt se, hvad du mener, men der er også bare forskel, fordi at på Facebook, der kan du lave alt muligt socialt, og det er jo det, vi prøver at skralde væk. Ja. Men det er rigtigt, men er det sådan set ikke ligegyldigt? Du startede med at sige, om det var ikke en falliterklæring, fordi I ikke brugte mediet. At I ikke brugte Blackboard. Ja, du spurgte mig, om det var, ikke? Om det ikke var, fordi ikke. Hvor jeg mener, nej, det er ikke det, jeg mener, det er. Men hvis man bare bruger mediet, og du også bruger det fagligt, altså, sådan som jeg oplever det i dag, så siger man jo, at man skal lave tingene der, hvor man bruger tingene. Man skal lave det, så der, hvor de unge er. Altså, det er den politik, de forfølger i hvert fald, når man går ud og laver marketing på Facebook, ikke? Fordi det er jo det, hvor de kommende studerende befinder sig, så der må vi lave marketing også i det. Og så kan man så sige, er det fagligt eller ej? Altså, der er flere forskellige måder, når man snakker om sådan nogle ting, at man vil have i det. Jeg mener stadigvæk, at Blackboard har den, at det bruges fagligt. De år, hvor jeg har brugt den til undervisning, eller alle de år, jamen det var for at lave informationer. Det var for at lægge ugesedler ud. Det var for, at man kunne få en undervisningsplan, man kunne se alle de der ting i det, og så kunne man samle det et sted. Det var fagligheden i den. Men jeg havde nogle folk, som alligevel skrev til mig på mail, fordi mailadressen står derinde, og dit kontoradresse der er derinde. Og sådan. Så, men så lang tid bare man fik det brugt til kommunikation, det er i hvert fald et sted, hvor det kan være inde, så synes jeg, det er okay. Om man så også sendte noget, der var mere privat, jamen, det betyder sådan set ikke så meget for mig i den sammenhæng. Jeg er mere men hvis man skriver på Facebook, eller hvis man skriver på dus.dk, nu gider jeg ikke mere. Vi mødes om en halv time. Altså det er noget andet, synes det er en helt anden snak, end at man har mulighed for at lave alt muligt andet, som ikke er fagligt. Ja. Så jeg synes ikke, at man kan, altså jeg synes ikke, at, men det der også ligesom er vores idé, det er ligesom, at der er en eller anden social, hvad kan man sige, accept af, at det er et fagligt rum. Og der også er en hvad kan man sige, en social censur på den måde, at hvis man siger, at hvis man kan se jo, hvad er det I laver, altså det fungerer ikke, det skal ikke være herinde. Altså der er sådan også en eller anden form for selvramsagelse i det er der, men der er ikke nogen, der holder øje med det, eller skulle være politibetjent. Nej, man skulle selv. Så det er de studerendes egen lukkede. Ja. Men så skal du næsten have opdragelsen, inden du kommer ind og gør det, ikke? Fordi der er ikke nogen, der holder øje med, hvis der er nogen, der gør noget forkert, eller forkert, eller hvad man skal sige. Men er det ikke ligegyldigt, hvis bare du har et sted, du vil bruge egentlig? Altså, det jeg frygter endnu mere, det er jo det, som sker netop at sige, at man vil ikke bruge stedet. Man får ikke brugt det. Man kan ikke få informationer, fordi at læreren lægger det ikke ind, eller underviseren, eller studerende. Det skal de jo gøre. Det er jo forudsætning for, det ved jeg godt, ja. Altså, det ved jeg godt, de skal ikke, men... Nu er det også bare på tegnebrættet, fordi det er jo langt fra en idé til... Ja, det ved jeg godt, men altså, forudsætning for, at det virker, det er, at lærerne skal bruge det. Ellers er det lige, så kan det ikke virke. Nej, men har I ikke oplevet, eller har du nogensinde oplevet din undervisning, at der er en underviser, der ikke har lagt noget ind på Blackboard, hvor han skulle? Så har det været... Det synes jeg faktisk ikke, men jeg synes så, der er sådan jeg synes så helt grundlæggende, at der er en helt anden... den måde man bruger Blackboard på sådan rent undervisning, altså jeg synes det er sådan lidt nogle gange, når jeg sidder til en forelæsning, så bliver de der powerpoints bare smidt ind, og så tænker man, okay, skulle jeg så have været her alligevel, altså så kunne jeg godt blive hjemme. Jeg synes det er på en anden, altså jeg tænker sådan lidt, at det kunne have været
bedre, hvis man sådan havde, hvis du skulle bruge et eller andet, så var der nogle ord på de der slides, og så blev du også tvunget til at høre efter, og så kunne du selv skrive ned og notere. For det der med, at du får 30 slides i et PowerPoint-show om et eller andet, om EU, altså, så det kan du bare læse hjemmefra, jeg behøver ikke komme her. Det er du fuldstændig ret i. Har du nogensinde hørt om de undersøgelser, der er lavet ude med, altså, man laver undervisningsevaluering? Mm-hmm. Der er en af mine kollegaer, han fik sig i, at han brugte også slidesene. Ja. Men så skrev de studerende, mange studerende klagede sådan over, det var ikke så godt, fordi om man ikke godt kunne få udleveret slidesene ind, så var det lettere at følge med, så kunne man tage noter det på. Det gjorde han så året efter. Ja, så kom der ikke. Jo, det gjorde det stadigvæk. Okay. Så lavede man evalueringen igen. Så fik han en meget dårlig evaluering, fordi han kunne jo ingenting. Han sagde kun, hvad der stod på de der slides, og det var det røvkedeligt. Hvorfor skulle man så komme? Okay. Altså, der er for og imod hele tiden med forskellige ting. Jeg vil give dig fuldstændig ret, hvis man skal have en læring i det der, men det er forskelligt jo. Personligt lærer jeg bedst ved at skrive. Så jeg vil gerne have ligesom dig, der er nogle stikord, hvor så man følger med. Man kan se stikord på slide, så kan man selv tage notater til. Det lærer jeg bedst ved i hvert fald. Det er så forskelligheder i, ikke? Men det vil jeg give dig ret i. Problemet kan være ved, når man snakker over sådan den der læring til enhver tid. Fordi en underviser har jo et incitament til at være, hvis jeg går ned og underviser 2 gange 45 minutter, 2 gange om ugen, så har jeg jo lige præcis de der 180 minutter, hvor jeg underviser. Ikke? Hvis så man begynder at lægge ud på Blackboard, og man begynder at svare og sige, hey, jeg forstår ikke helt det der, så forventer du vel også, at underviseren svarer tilbage igen. Så hvor mange timer arbejder underviseren så? Ja. Så har underviseren jo ikke den der incitament i starten, det er spændende, mens man er ung, eller andet, så siger man, hey, det er spændende, mine studerende, de er interesseret i at svare tilbage igen. Hvis så, at man har den forventning i det hele tiden, så bliver den arbejdstid ret meget lige pludselig med. Så i stedet for at få det centreret, sådan så man kan sige, okay, det er fint, du stiller nogle spørgsmål, dem samler jeg op, så til næste forelæsning, så tager jeg et spørgsmål, så svarer jeg på det hele. Men så gider man ikke rigtig svare på ud på nettet og sådan noget måske, fordi man får ikke svar tilbage, så får man ikke den interaktion igen, som det skal være. Ja. Så det er ikke uden, du skal ikke misstå det her, men det er bare for at fortælle dig, det er ikke uden problemer på de her måder at gøre tingene på. Der er slet ikke, altså, det er slet ikke, altså, hele forudsætningen for, at at vores projekt skal lykkes, det er jo, at folk, de bruger det, og de gør det. Ja. Og så er der jo så kan du sige, jamen, de har 180 minutters undervisning, eller hvad du sagde, ikke? Altså, jo, 2 gange 45. Ja, et eller andet, og så men altså, okay, jamen, ja. Okay, altså, jamen, jeg ved ikke, altså, du ved, så er der mange faktorer. Men det er der er så mange faktorer i det. Så det er, men det er også det, altså nu har jeg læst i den der rapport fra 2010, der kom omkring de studerende og deres vurdering af miljøet, og der var en masse klager og sådan noget, men der var ikke rigtig nogen, der kunne komme ned på noget, der var bedre. Og sådan må man måske også bare acceptere, sådan er det bare. Ja. Altså, det her det er det tætteste, vi kan komme på. Det er ikke perfekt, det ved vi godt, og vi ved, der er mange problemer med det, men jeg synes, det er jo fint at give dig rammerne, ikke? For det. Og så er det bare ved, at der er en masse forudsætninger, der er en masse andre ting, der spiller ind i, også for at gøre det. Nå, Bjarne, jeg er færdig nu, det skal jeg ikke optage dig hele dagen.